Hej og velkommen tilbage til anmeldelser af YouTuber, og ja, der er ikke nogen webcam i dag, fordi jeg som sagt har haft virkelig, virkelig mange ting at se til. Men jeg synes bare, vi skulle gå i gang, men der er en link nede i beskrivelsen, hvis folk gerne selv vil deltage, og alt hvad jeg kommer til at sige i videoen, er bare min synspunkt. Det betyder ikke, det er rigtigt eller forkert. Det, som sagt, så er det bare min synspunkt, og hvis folk bliver sure eller noget andet, så må folk skrive i kommentarfeltet eller skrive til mig privat. Så jeg synes faktisk bare, at vi skulle gå i gang med den første YouTuber. Og den første YouTuber er No Guns. Og du laver V-blog, og jeg har kigget på dig for lang, lang tid siden hernede, og det er jo rigtig, rigtig lang tid siden, hvor jeg synes, at jeg blev en lille smule trist over, at du havde taget din maske væk, og du bare skulle opgradere den, så den måske havde skjult hele din ansigt eller andet. For det, jeg synes faktisk, den passer meget godt til kanalen. Men jeg har i hvert fald set No Guns julekalender, og jeg holder en pause. Og jeg synes faktisk, at du er blevet meget, meget bedre til at redigere i dine videoer, og du snakker også rigtig, rigtig godt ud til publikum. Det eneste, som jeg måske kan sige noget negativt i, det er nok, hver gang at du så redigerer, så siger du, hejsa folkens, og så går der lige 10-20 sekunder, og så kommer der så en ny scene, og så siger du, hejsa folkens, og det bliver du så ved med. For dig er der gået mange timer, 2-3 timer eller noget, når du så er skudt til A til B, og så siger du så, hejsa folkens. Men for os er der kun gået de her 20-30 sekunder, så det kan godt blive rigtig, rigtig trættende måske, at du bliver ved med at sige hej så folkens, og, eller siger noget hele tiden, det samme. Og det er nok det eneste minus, altså måske også lige lave nogle små profilbilleder og noget. Det har du været selvfølgelig gjort med dine gamle videoer, og der har du så gjort en lille smule der, men du er gået væk fra det, og det synes jeg er rigtig, rigtig ærgerligt. Julekalenderen synes jeg er en rigtig, rigtig vigtig ting, at du måske sætter en eller andet op der. Det, som jeg så også kan sige, at nu er det jo selvfølgelig synspunkt og alt det. Jeg synes jo, det er måske en lille smule farlig en at tage, når du så redigerer så meget. Altså 4 minutter på en 24 timers dag, eller 16 timer i hvert fald, eller noget. At få redigeret det ned og sådan noget, og så samtidig få kvalitet. Jeg tænker stadig på, at det måske kan blive en lille smule stresset. Men jeg håber jo selvfølgelig rigtig, rigtig meget på, at det bliver godt, fordi den første, den var faktisk okay, og det er fordi, jeg ikke har nogen interesse i sådan videoer på nogen som helst måde. Men jeg synes faktisk, at den var god. Så jeg synes bare, at vi skulle fortsætte til næste YouTuber. Og den næste YouTuber er Flex-kanalen. Og jeg elsker den over alt på jorden. Det som jeg synes, der er godt, det er, nu sidder du og snakker i den der. Jeg elsker Tina. Og så har du lavet en god profilbillede. Og jeg hørte den, og man ser så ikke dig, man ser en billede, som man kan se der, hvordan du ser ud inde på YouTube. Og jeg synes, det var så godt, den, at din figur åbner munden og snakker og sådan noget ud til folk. Og jeg synes bare, det er en super, super dejlig ting at gøre. Jeg ser ikke ret mange YouTuber, jeg ser en par YouTuber, men ikke ret mange. Og jeg blev bare helt forelsket i, hvordan du gjorde det, og din humor er også rigtig, rigtig god, og du snakker ud til folk rigtig, rigtig godt. Du skal nok blive rigtig, rigtig stor, hvis de rigtige mennesker opdager dig, eller du bare fortsætter derudad. Jeg ved ikke, hvordan fanden du skal gøre for at kunne blive større. Fordi det, som du gør nu, det er kvalitet på det højeste. Det er så godt. Så ja, du skal bare fortsætte med, hvad du gør. Jeg kan ikke sige, hvad du skal gøre for at kunne blive bedre, eller noget som helst. Du er perfekt i det, du laver. Så jeg synes bare, vi skulle fortsætte til næste YouTuber. Og den næste YouTuber er Jamo Lip. Jeg aner ikke, hvad det står for. Men du laver i hvert fald gameplay-video, og så laver du noget af det samme faktisk med om den anden, og det synes jeg også rigtig, rigtig godt. Jeg så gameplay-videoen for det første, Zelda Simulator. Det jeg faldt også per dask for den, altså. Det var så godt lavet. Du snakker rigtig, rigtig godt ud til folk. Du bruger en sindssygt god humor. Og jamen, der er intet
galt i det, som du laver. Det, jeg synes også, at du laver sindssygt god kvalitets videoer. Altså, perfekt. Og jeg vil se præcis det samme som den anden, at det er også med at være rigtig, rigtig heldig at finde de helt rigtige YouTuber at spille sammen med, eller den helt rigtige YouTuber at like, eller så videre, så videre, for at du kan blive opdaget endnu mere, fordi jeg synes, du laver rigtig, rigtig godt indhold. Det, som jeg så kan foreslå til Felix og Jumbo Lepiløne, eller bare generelt YouTuber, lav noget reklame på YouTube-grupper. Det kan i hvert fald hjælpe en lille smule på det. Specielt med de billeder, I bruger. Billeder, det er rigtig, rigtig godt. Og hvis I laver rigtig, rigtig gode ting, jamen så vil folk også følge jer. Jeg synes i hvert fald, det er rigtig, rigtig godt. Og som sagt, så vil jeg... fluff, fluff. Det er simpelthen perfekt, det der. Så jeg synes bare, at vi skal gå over til næste YouTuber. Og næste YouTuber er Mekanikeren.dk. Og det er faktisk en YouTuber, som jeg har spillet sammen med for lang, lang tid siden. I Camp End. Og du er sgu en rigtig, rigtig flink fyr og alt det. Det, som der er med din YouTube-kanal, det er, at du ikke har været aktiv i en hel måned. Det er ikke særlig positivt. Men nu har jeg jo så kigget på de her to. Og jeg synes faktisk, at det er bare... standard Minecraft videoer. Det er lidt svært at se på andre videoer. Jeg ved godt, du har lavet noget lidt for det og sådan, men det er 3 måneder siden, det synes jeg ikke er, det er sgu ikke godt nok. Men jeg synes, jamen det er godt, lyden er god. I snakker også rigtig, rigtig godt. Du snakker med Icebjerg, tror jeg nok han hedder. Jeg synes, at det, du snakker så godt ud til folk og det. Altså, der er ikke noget negativt, og du bruger også nogle rigtig, rigtig gode billeder af det. Men det eneste, det er at være noget aktiv på din YouTube-kanal, hvis du gerne vil blive større. Det er en vigtig, vigtig ting. Så jamen, der er faktisk ikke ret meget at sige andet end at være noget aktiv. Du må gerne deltage igen, hvis du beslutter dig for at blive aktiv. Fordi jeg er nødt til at have flere videoer af dig, før jeg kan sige, hvad du skal gøre. Fordi lige nu er der faktisk ikke noget at gøre. Altså, din lyd er god, billedkvaliteten er god. Jamen, der er ikke noget negativt i det. Så ja, det var de YouTuber, som jeg valgte. Og jeg glemte lige. Fordi jeg vil selvfølgelig gerne supporte de her YouTuber så meget jeg kan. Altså, jeg synes, at når der er noget, hvis der er nogle YouTuber, som der laver noget godt, så skal de sgu også have en subscribe. Og det har jeg været rigtig, rigtig dårlig til i mange år. Og det er først nu, at hvorfor subscriber jeg bare ikke til dem? Altså, come on. Og det vil jeg så gøre for nu af, hvis de laver nogle gode ting, selvfølgelig. Så tak fordi I så med. Jeg håber på, at I kunne lide videoen. Jeg har haft rigtig, rigtig mange ting, som sagt. Og jeg håber på, at jeg kan komme til at lave anmeldelser af YouTuber hver lørdag og sådan noget. Men ja, nu kommer vintertiden og arbejde og så videre, så videre. Det er så irriterende. Men i hvert fald, tusind tak fordi I så med. Husk at like, subscribe. Det vil hjælpe mig utrolig meget. Så må I have en fortsat god dag. Farvel.